Så er det de der fucking snylder igen. En kirke. Hvad fanden er meningen? Godt se, de får så mange penge ind for bare at holde folk lort i gang. Der er en kæft, der kan glo på det alligevel. Men de skal have penge for at bare sidde og glo. Altså, systemet er så fucked up i Danmark. Jo mere du glor, jo flere penge får du. Ej, det er meget forbi. Det er så skal vi ikke have. Jeg sætter hurtigt nu, for jeg er sur. Jeg er pisse sur. Fordi... Nej, jeg har ikke. Men meget forfærdeligt. Hvad er det? Den her sneker og tømmermester Lars. Så bliver jeg ham. Prøv at se her. Den her kirke her. Den er garanteret ikke billig drift. Det var endnu fedt, om vi kan lukke den. Jeg ved om den er til salg, den der? Ja. Jamen de tjener ikke penge, så det er nemmere at sælge. Nå, ja. Er det ikke rigtigt? Nå, men det er jo sådan, en underskudsforretning er nemmere at købe end en overskudsforretning. Sådan er det altid. Nå, det giver mig ret i. Kat, tak. Hvad kan jeg stå i sådan en der? 40 kroner? 300 kroner måske? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan ikke spørge, hvad de kan få for den. Jeg kan ikke få underskudsforretning, for giver det ikke en skid med. Det er ikke andet penge op i lommen. Nå, det giver de kraftigt ikke snart betale for. Det kan ikke rigtigt. Jeg skal sige, ikke betale for det mere. Jeg har nogen hjemme overhovedet. Jeg har altså ikke engang åben. Jeg vil sidde sgu nogen blå. Ja, det er brugt til noget i hvert fald. Det bliver snart til ungdomsboliger, synes jeg.